Hej. Jeg laver en video, fordi at jeg altså er blevet inviteret til endnu et LAN, drenge og piger. Endnu et LAN. Dengang der er det noget, der hedder Geeks Gone Wild. Folk kender det nok mere som GGW. Det er et LAN i Nordjylland. I Gistrup-hallen, som er altså lige lidt syd for Aalborg. LAN'et det kommer til at være fra den 13. april. Og dørene åbner allerede kl. 12, så man kan faktisk komme tidligt og sådan noget. Det bliver pissefedt. Der er plads til næsten 500 mennesker. Der er 472 pladser, og lige nu i det vi optager, der er der faktisk 86 pladser, der er solgt. Det vil sige næsten 100 pladser allerede købt, ikke også? Så hvis I gerne vil nå at komme med, skynd jer sgu da lige ind og købe en billet. En af grundene til, at man skulle kunne vælge at tage med, det var måske fordi, at man er god til CSGO, LOL, Rocket League, Hearthstone, FIFA eller Overwatch. Alle de spil, jeg lige har nævnt, der bliver der konkurrence i, og mange spillene, der er der faktisk konkurrencer eller præmier for over 1000 kroner. CSGO for eksempel 8.000 kroner, der bliver fordelt til de bedste. League of Legends 7.000. Der er så mange penge at hente, hvis det er, man vel og mærke dygtig nok. Hvis man ikke er dygtig nok, så kunne det være, at man kom for at møde nogle streamers ligesom mig selv. Indtil videre er der kun én anden streamer, der er annonceret. Og det er en skaldet fyr med navn LADK, som er en skidegod streamer. Så der er mig og Ella indtil videre, og jeg håber selvfølgelig mange af jer vil komme og hilse både på mig, men også på Ella. Og lad os lige se, om vi ikke kan samle lidt flere makkere, end han kan samle iser, der kommer til LAN'et. Jeg synes, I skal give det et besøg. Der bliver links til LAN'et under videoen. Hvis I har nogle spørgsmål, må I selvfølgelig gerne skrive til dem. I må gerne komme ind og spørge mig, så skal jeg selvfølgelig nok gøre mit bedste for at svare på jeres spørgsmål. Jeg håber at se rigtig mange af jer til GGW. Ha' det pissefedt, guys. Ha' det pissefedt.